Hvis I kunne lide de ting, jeg har lavet, så efter I set videoen, så skriv lige en kommentar med det, og skriv, om jeg skal bruge dem. Hvad så der? Det er rotten, det kan jeg høre. Og hold nu op, jeg ser lys ud i ansigtet. Okay, det er bare mit webcam, tror jeg. Jeg sidder og leger lidt med nogle ting, og her kommer nummer to ting. Næh, hernede i hjørnet. Tror jeg. Eller så der. Det der eller der. Den kommer nu. Og så har jeg simpelthen også lavet en ny outro, som I kan så se til sidst. Men jeg sad bare og legede med nogle ting og sådan noget. Og så synes jeg, at jeg har brug for en ny outro, så kunne jeg lige så godt lave noget andet og bla bla bla. Og sådan gik det til, hvordan jeg fik de nye ting. Og så tænker jeg ligesom, at jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men jeg begyndte at uploade hver fredag og hver tirsdag. I går var det tirsdag. Jeg ved ikke, om det er for jer, men derfor har jeg i hvert fald ikke uploadet en video. Men jeg måske kommer til at streame igen om onsdagen. Og så de onsdage, hvor jeg kommer til at streame, kommer ikke til at uploade noget om tirsdagen. Og det kommer nok til at blive hver anden onsdag, jeg kommer til at streame. Men først vil jeg lige få et capture card eller sådan noget. Og en bedre CPU til min computer. Først der. Men det skal jeg nok lave en video om til den tid. Men ellers så regner jeg med at prøve at lave to videoer om ugen. Og hvis ikke, så bliver det i hvert fald en fredag. Og måske en tirsdag. Og det var egentlig alt, hvad jeg havde for den her video. Og nu kommer jeg så til at se introen. Vi ses.